Hej Herborg. Det er sådan, at familien Fomsgaard, som bor nede på Genforeningens vej nummer 14, vi har bestilt fibernet. Og i øjeblikket så er der 14, der har tilmeldt sig fibernet. Og vi skal op på 75, for at vi kan få det gravet ned i hele Herborg. Så jeg håber lidt, at alle de vil prøve at støtte op om, at vi får fibernet. Det man skal gøre, det er, at man skal kontakte dem, der holder op ved hallen, de holder en sådan campingvogn deroppe, og så kommer man bare ind, og så siger man, at man kan grave fibernet ned. Det koster 290 kroner eller 95 kroner at få det tilsluttet, og ellers kan man bare købe den lille pakke, som koster 200 kroner i måneden, og man skal bare være medlem af det i et halvt år, så får man fibernet ind til sig. Og jeg kan kun anbefale det, og jeg håber, at alle de støtter op om, at Herborg kan få det, så gå op og melde jer ind. Det er kun en fordel. Tak. Hej.